Kunne du også godt tænke dig at se Ananashedningen Kom Keen fortæller Alien Gaming? Så skulle du måske skynde dig ind på tellerselerik.dk og få din billet til vores nye show, fordi der er ved at være udsolgt flere steder. Skynd dig, hvis du skal nå at se os. Vi ses. Hey alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til et super fed video lige på min kanal. Ja, baby, i dag sidder vi inde i Roblox, vi skal spille Cruise Ship Tycoon. Og den er i beta, så det koster nogle Robux rent faktisk at komme i gang med det. Jeg tror, mener, det var 25 Robux, man skal bruge. Men det er jo egentlig et problem for Alien Gaming, fordi han bruger bare løs af Robuxene. Okay, men vi sidder endnu, det er aften, og vi er ved at gøre klar. Hvem har vi her? Vi er Dybala i Aliens trøje, her. Og vi er klar til at gøre vores skib sådan semi-klar til at tage ud og underholde nogle gæster, mens de er på Giffel. Hvad var det, jeg kaldte det? Jeg kaldte det mit Giffel Cruise. Luxus Giffel Cruise, det er det, det hedder. Lige nu har vi plads til to gæster, I kan se, de er helt... Der sover. Der ligger en gæst her. Jeg er kaptajn, så jeg må gerne stå ovenpå vedkommende. Der er også tv og sådan noget, så bare roligt. Det er ikke den eneste form for underholdning at få en el op på brystkassen. Nej, ro på. Men jeg synes selvfølgelig, vi skal udvide en lille bit smule, så vi kan have flere mennesker ombord på vores skib. I kan se hernede, der har vi de to, som har booket sig ind indtil videre. Og der tror jeg, vi er nødt til sådan lige at sige, ved du hvad, vi skal have nogle flere rum. Måske skal vi også have en double cabin. Den koster 2.000 at placere den her. Så hvis vi nu gør sådan her. Der er double cabins, og så har vi nogle single cabins også. Dem skal vi også have. Dem. Vi laver lige to mere af dem. Sådan der. Og der. Smukt. Ja, det var så ikke så smukt. Kan vi lige remove dem der? Kan vi fjerne hele rummet, eller hvad? Skal man så fjerne alting sådan selv, eller hvad? Det er altså ikke så godt der. Hvad med dørene der? Kan jeg fjerne? Okay, undo. Det kommer snart. Okay, det var ikke helt smart, det der. Ved du hvad? Nu placerer vi dem sådan her, ikke? Så er den rettet, ikke? Super smukt. Sindssygt godt lavet Alien Gaming der. Så er det simpelthen så smukt, som det kan blive, ikke? Så lige nu har vi 34.000 tilbage til rent faktisk at gøre vores sådan skib rigtig godt. De skal også have et bath, et sted, hvor de ligesom kan gå på toilettet. Der kunne vi have et toilet her. Spørgsmålet er, der er ikke så meget plads hernede, så hvor ville det være godt at have et toilet for eksempel? Jeg tror måske, hvis toiletterne er her, og vi så også har et på den anden. Nej, skal vi ikke have nogle stykker på den anden side? Jeg tror, vi sætter to her, ikke? Smukt der. Der er toiletter der. To toiletter til alle vores gæster. Det bliver de med dem glade for. Så kan man få en double... Man kan få sådan en luksusen her med en balkon. Okay. Det ved jeg så ikke helt, om det er. Det må vi lige vurdere. Jeg tænker lige at lægge et par dobbeltkabiner ind. Ah, ved du hvad, vi har en dobbeltkabin. Den er placeret forkert. Åh, nej. Sådan der. Så skal vi remove tingene. God freaking dammit. Tror, jeg har rettet det nu. De her med dobbeltkabins, de har deres eget bathroom, ser det ud til. Det bliver de altså glade for. Men vi laver lige nogle flere single cabins, selvfølgelig. Okay, sådan der. Smukt. Og vi fylder ud hele vejen ned her. Ikke plads der. Ved du hvad, så laver vi lige her. Der, der og der. Og har vi også lige plads her. Smukt. Sindssygt godt lavet. Så er der altså plads til nogle gæster, og vi har stadig 28.000 tilbage. Det vi synes, vi skal koncentrere os om, det er, at vores gæster skal også underholdes. Lige nu har vi et sted, de kan spise. Det er Despacitos. Okay, det er fedt, mand. Hvor højt kan vi komme? Der er faktisk flere. Okay, det er det højeste, vi kan komme op her, ikke? Jeg tænker, kunne det ikke være fedt at sidde op på toppen af skibet her, og så bare lige sidde og være i en pøl her, måske? Jeg tænker, det ville være helt fedt. Jeg tror faktisk, vi skal have den der. Det ville være mega nice. Prøv at se her, man. Jeg vil da helt vildt gerne være i en pøl på toppen her. Så ødelægger vi så rummet her. Det var ikke så smart. Det skal vi lige... Det bliver en... Okay, så lavede vi hul i det her i stedet for. Det retter vi lige. Det er ikke noget problem. Det kan vi sagtens. Ved du hvad, de får nogle hot tops i stedet for. To hot tops herop. Og så er dem, der går hernede, de har sådan lige åbent ud til det hele. Jeg ved ikke, om vi kan vi lave det. Walls. Floors. Hvad er det, de har her? Det er den her rubber. Er det den, vi har her? Ja, det bliver smukt. Jeg har også tænkt mig, at vi skal have sådan en burgerbar her. Det er meget vigtigt, for hernede, det er sådan, hvor man bliver underholdt. Og der er det vigtigt, at vi har en burgerbar. Der kunne vi jo... Hvor kan vi placere den, uden at det bliver for voldsomt? Vi kunne godt placere den her, synes jeg.
det der, det er så smukt, mand. Det er så smukt. Prøv at se, så er der burgerbar, og så er der et sted her, hvor man bare lige kan gå ind og tage sig en drink, og så kan man få noget derover også, og vi skal selvfølgelig have nogle flere steder, hvor folk kan sidde. Ellers så kommer det til at gå galt. Lad os se, hvis vi gør sådan der. Åh ja, det bliver jeg altså glad for, det her. Prøv at se, hvordan de bare kan sidde ud over det hele. Smukt, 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 smukt. Jeg tror efterhånden, vi er klar til at sende vores cruise-skib ud. Lad os se, det vi så skal, vi er færdige i edit mode, ikke? Så det her, det er vores cruise-skib. Så skal vi trykke manage her, fordi vi skal altså lige have booket unload passengers, ved du hvad, af med dem. Så loader vi passengers, ikke? Nu booker de rum, så tjener vi penge. Okay, nice. Så er der altså fyldt op her, og så er vi klar. Har vi noget crew her? Det må man nok lige nå til. Det er der faktisk ikke. Nå. Så er der kun Alien. Vi tager afsted her. Og så skal vi sådan set bare... så skal vi bare afsted, tror jeg. Kan vi se, at vi sejler den her? Alien er muligvis faldet i vandet. Det er jo så, hvad der kan ske. Det var ikke helt det, der var meningen her. Hvordan kommer vi ombord på vores skib igen? Nej. Jeg vil jo bare gerne styre skibet. Vi kan komme ind hernede. Okay, fedt. Det er godt, vi har dybala. Super dybala. Lad os se her. Vi skal have strafe. Turn. Lidt fuld fart fremad der. Muligvis. Jeg tror, vi er på vej derude af nu. Skal vi lige... Så går vi lige ind på vores dejlige skib her, ikke? Hvor folk, de har det mega godt. Der er 4 stjerner på det her skib. Sindssygt nice, mand. De elsker at være herinde. Det første, jeg vil gøre, det er skynde mig. Jeg er godt nok også kaptajn, men det første, jeg vil gøre, det er at skynde mig op i boblebadet, hvor folk selvfølgelig bare sidder. Ja, der skal jeg også være. Hvor er det, vi... er på vej hen lige nu. Den er sat til at tøne. Ja, sådan. Så sejler vi bare. Kan vi se vores kort? Kan vi sejle nogen steder hen? Orion City. Der skal vi da. Kan vi sætte kursen derovre til Orion City? Det skal vi da, mand. Ved du hvad? Drejer vi lige lidt, ikke? Vi skal til Orion City. Kan jeg love jer for. Vi skal til Orion City. Sådan er det bare. Drive ship, det her vi er lige nu. Så har vi manage. Alle er sindssygt glade og betaler masser af penge og sådan noget, ikke? Sindssygt godt, det er. Kan vi se her? Det er mega mærkeligt. Men vi hygger os. Det er det vigtigste. Jeg synes faktisk, vi mangler en pøl på det her skib. Kan vi lige smide en pøl ind? Der er en, der skal have et bathroom. Det kunne godt være, at vi skulle have sat nogle bathrooms herop. Lad os se en gang. Utilities. Der er en fryser. Bridge controls. Det kunne godt være, at vi skulle have haft det også. Nå, men vi skal have et bathroom. Skal vi ikke lige placere nogle toiletter herovre? Der. Nu har jeg placeret toilettet forkert igen. Oh my god. Der er toilet. Jeg kan ikke bygge her. Hvad, skal jeg fjerne det hele, eller hvad? Så er der altså lige et toilet der. 2 toiletter der, det bliver de altså glade for. Sindssygt smukt glad Alien Gaming, men det vi sådan skulle, det var, at vi skulle have en pøl, fordi folk er ikke helt så underholdt, som vi godt kunne håbe på. Og vi kan jo have en... det her, det er nede i skibsrummet, ikke? Der er måske ikke så godt at have noget der. Hvor kunne vi have en pøl henne? Vi kunne måske have en pøl hernede. Lad os lige se en gang. Activities. Pool. Også kun 5.000, ikke? Det er jo ingenting. Det er grebel om. Der kan vi heller ikke have. Okay. Hvad hvis vi går op en gang? Kan vi have det herude? Lad os se. Det kan vi heller ikke. Det er meget vigtigt, at vi prøver at lægge det et godt sted. Kan vi ikke lægge det her, så? Nu går op en gang. Nu. Der kan vi heller ikke have den. Kan vi have den herude? Eller ikke der, mand. Okay, kan vi have den her? Lad os se en gang. Der har vi altså lige en pøl her. Det kan godt være, at det her dæk her er fuldstændig ødelagt. Men sådan er det. Vi har en pøl. Det er det vigtigste. Folk kan bade og være glade. Det bliver det altså sindssygt glad for. Okay, skal vi prøve at se? Så er vi done herinde. Eller skal vi have Giant Chess også? Skal vi lige have det også, så de kan spille skak herude? Det gør de hernede. De spiller skak hernede. Nu skal jeg bare se her. Kan de ikke? Kan de ikke bygge der? Sådan, så spiller det skak derom. Godt. Hvor langt? Vi skal styre det her skib, fordi vi skal jo til Orion City. Skal vi lige prøve at se en gang. Kan vi overhovedet nå hen til Orion City, uden at løbe tør for ting og sager? Sikkert ikke. Sikkert ikke. Vi har fuel. Vi har 4.118 kilo fuel ombord på skibet lige nu. Sikker på, at det nok skal blive godt. Jeg er muligvis faldet af skibet, men det er der råd for. Jeg kan da bare lige hoppe ombord på skibet igen. Intet problem, mand. Der er altså rent faktisk noget derovre, og det kunne godt være Orion City, vi begynder at kunne se sådan i horisonten derovre.
der er god stemning hernede. Jeg står lige her og vælger at holde mig uden for skibets fornøjeligheder. Men det er også okay. Skal vi se crew? Vi har ikke noget crew. Revenue. Hvad har vi tjent? Vi har tjent 1000 dollars indtil videre. Okay. Vi kan købe et nyt skib. Wow. Men vi kan også give den her. Lad os se, vi kalder den Giffel Expressen. Giffel Expressen. Jamen altså. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Vi kan købe et nyt skib. Hvad koster et nyt skib? Okay. Der er nogle vilde skibe her, skal jeg hilse at sige. Ratings. De er vilde med det. Hvad er det? Basic needs er det, de mangler allermest. Det må være sådan noget som mad og at gå på toilettet og sådan noget. Men det der er heldigvis råd for, det kan vi da måske nok løse. Men lige nu, der skal jeg altså til Orion City. Så må de altså sige, nej, med drukne i deres eget tis. Det er da helt sikkert. Men jeg tror, vi sejler forbi. Og måske lige, vi skal dreje en lille bit smule her. Drejer lidt. Skal vi altså lige dreje en lille bit smule. Fordi vi skal lige gøre sådan, og så herover. Fordi det har vi helt vildt meget ting til. Okay, folk elsker at være her. Så vi har tjent en masse penge indtil videre, ved du hvad? Så tror jeg lige, vi skal geninvestere nogle af de penge i vores dejlige, dejlige betalende gæster her. Så vi går lige ind og siger, build. Hvad kunne de godt tænke sig? Skal de have et sted, hvor de kan købe tøj? Det er det, de helt meget behov for. Det kan jo være, at de fik diarré efter at have besøgt ting og sager på skibet. Det ved man aldrig. Heroppe, der skal vi have kaptajnhytten, hvor vi styrer skibet. Så det er meget vigtigt, at vi holder den fri. Hvor kan vi bygge den her henne? Den kan faktisk godt bygge hernede, ikke? Smukt. Der. Så kan folk simpelthen lige købe noget tøj der, hvis de har behov for det. Udover det, det var basic needs, de havde behov for. Men vi har altså... Der er godt med mad. Hvad med rum? Det må vi arbejde lidt mere på. Activities, dem har vi godt fyldt ud af. Utilities. Det er så noget af det, vi lige skal arbejde lidt på. Power, det har vi altså noget af. Så lad os lige se her. Vi skal have den her. Den er ikke functional, står der. Det bliver vi rigtig glade for. Der er nogle stykker af dem. Den er ikke functional, nemlig så. Når den ikke virker, så skal vi have nogle stykker af dem. Den her, hvad kan den? Den kan heller ikke noget. Okay, ja. Det er vel ikke nogen grund til at bruge penge på det lige her nu. Lad os se en gang. Hvor er vi ifølge kortet? Vi sejler... Drejer vi stadig rundt, eller hvad? Drejer eddermame stadig rundt. Det vil sige, at vi har drejet en hel omgang. Vi sejler i cirkler. Bare ikke det, der skulle ske her. Det vil jeg bare gerne lige have lov at sige. Der er jo lidt ked af tingens udvikling. Men nu holder vi lige øje. Der er allerede en derovre for Orion City. Jamen altså, det kommer til at gå rigtig godt der. Det kommer til at gå virkelig godt. Det vil lige være med at dreje for meget, ikke? Så når den lige snart den vender den vej der, så skal vi sige, så stopper vi med det fis. Og vi kan holde øje her. Super, mand. Så skal vi ikke dreje mere. Så skal vi bare lige ud. Sindssygt nice, mand. Prøv at se her. De hygger sig hernede, ser det ud til. Skal vi lige prøve at... Og vi styrer den endnu. Vores mand står hernede. Prøv at se, der kommer en anden. Der kommer en anden skib derovre, mander. Det skib der, det har ikke en chance. Fordi Ellen Gaming gør det sindssygt godt. Ikke lige nu, så er vi sådan lidt sidelæns. Skal vi prøve at dreje lidt, så vi vender lidt mere derovre af. Det tror jeg, vi er nødt til. Uden at dreje alt for meget. Sådan. Ja, det ser godt ud det her, mand. Det ser godt ud. Så skal vi bare fortsætte lige ud. Hele vejen lige ud der. Skal vi ikke ramme den derovre. Skal vi lige se, om det er et godt skib, det der. Men det, vi kan også lige painte her. Skal vi lige se. Indoor primary. Sådan der. Det er faktisk pænt med hvidt der. Indoor secondary. Sådan der. Det bliver smukt. Smukt hedder det. Done. Prøv lige at se vores skib. Det er en mandig skib her. Fedt, mand. Noget siger mig, at det ikke helt kører, som det skal lige nu. Vi er lige nødt til at dreje en lille bit smule her. Hvad sker der for dig, skib derovre, mand? Jesus Christ. Godt nok et stort skib, det der. Prøv lige at se, mand. Det er mega stort. Det er også sådan stort. Men jeg er Giffel Expressen, så vi går ikke så højt op i det. Vi skal bare være lynhurtige. Kan vi få nogle flere motorer på, måske? Det vil altså være mega fedt, synes jeg. Kan vi egentlig det? Power, generator, fuel tank. Ja, det kan vi have. Cool, mand. Det kan også have batteri. Det koster 10.000. Det er faktisk lidt peberet. Okay.
Så skal vi begynde at dreje indad nu, fordi nu ankommer vi faktisk til Orion City. Det ligger lige derovre, venner. Vi har stadig en halv tank, sådan cirka. Det er det bedste krydstogtskib nogensinde, det er. Gifle Expressen. Yeah. Og lad os se, hvordan de hygger sig. De tager ikke engang tøjet af, når de går i boblebad. Eddermame mærkeligt. Nå, det kan vi jo være ligeglade med. Vi skal finde en havn at lægge til herovre i Orion City, og så skal vi restocke og resupply, og sikkert også udvide vores skib og alt muligt. Det bliver godt. Lad os se engang. Der er faktisk et skib dernede. Vi kan lige tage kornet en gang. Hvor er det helt præcist, vi skal hen? Faktisk. Okay, så vi skal under broen. Helt vejen dernede. Det skal vi da bare gøre. Okay. Bom. Nu skal vi sådan set bare lige ud. Afsted med os! Nu siger man, at vi stadig drejer en lille smule. Så nu er vi nødt til at dreje til den anden side for at rette op på vores skib her. Og hvis jeg så slukker for den nu. Så tror jeg måske, den stopper i en position, hvor vi ikke rammer ind i den der sådan, bro herovre. Håber vi i hvert fald. Ja. Det er ikke helt optimalt. Men sådan det er jo. Jeg har valgt at gøre mit skib lidt mere mandigt udad til. Prøv at se. Smukt. Smukt. Prøv at se, hvor smukt vores skib er. Alle kan se, der kommer et smukt skib her. Ja, vi kan så også se, der er et skib, der er lidt på afveje her. Det derovre ser også ret cool ud, hva'? Man, det har ingenting på Gifle Expressen, det siger jeg bare. Vi skal snart i land, fordi vi... okay, vi har alligevel en god sat fuel tilbage, men ja. Vi kan også trykke... Hvis vi nu løber tør på benzin her, eller brændstof, så kan vi rent faktisk anmode om, at folk kommer og hjælper os. Og se, nu skal du altså lige passe på en gang. Her kommer Gifle Expressen. Hvad hedder du? Black Raven. Hvad er du en... Black Raven, hvad sker der, mand? Er du pirat, eller hvad? Damn. Så rammer vi lige hinanden. Det er altså ikke super smart, det der sker her. Nå. Jeg er bare ligeglad. Jeg er snart i havn. Folk hygger sig ombord på Aliens Gifle Express. Ja, så drejer vi lidt den her vej. Smukt. Skal vi se, om vi kan få lov til at lægge havn herover i Orion City. Ja, har vi egentlig flere ting, vi kan lægge til Orion City? Hvad er der ellers? Så er der Iceberg. Jeg tror ikke, vi har nok ting til at lægge til det der. Placeholder Island. Okay, så det man kan se, der er nok kun Orion City lige nu. Så prøver vi altså at se, om vi kan lægge til herinde. Drive ship. Jeg tror lige snart, vi kommer tæt nok på, så kan vi vælge at docke vores skib. Det håber jeg lidt, vi kan. Nu må vi se. Vi er i hvert fald tæt på. Tæt på Orion City, venner. Så må vi se, hvor mange af gæsterne, der er helt vildt glade for at komme til Orion City. Jeg er ikke sikker, at det var der, de skulle være, jo. Vi har ikke spurgt dem. Det er det der problem. Vi har ikke spurgt dem. Vi er ligeglade. Vi er ligeglade, venner. Advanced controls. Ved du hvad? Jeg tror, jeg tager simple controls. Det er nok lidt mere Alien Gaming. Jeg har problemer nok med at styre det her skib. Så mangler vi bare at kunne docke vores skib herovre lige om lidt. Skal vi docke det helt andet, hvor de også gør det? Dock. Sådan der. Nu er vi simpelthen i land. Lad os prøve at se. Refuel koster 6.000. Resupply. Okay. Og lad os prøve at se. Manage. Passengers. Unload passengers. Så vi tjente altså over 10.000 på den lille rejse til Orion City. Yes! Men venner, hvis du kunne tænke dig at se mere cruise ship tingling, så kan du vise det super nemt at give et like, og så ses vi bare i en anden super fed video. Oh yeah, baby. Skynd dig ind på dme.youtube/merch og få din supermandlige t-shirt allerede i dag.